Den næste. Ja, han er meget beruset, herr doktor. Han har kørt en pølsevogn ned på Lyngbyvej. Lad bare komme ind. Ja, nu må de være rolig. Det er en meget alvorlig affære. Ja, det er rigtigt. Det er noget snyderi. Jeg er kun gået med for sjov. Uha. Sikke den tåge og sikke en tobaksrøg. Goddag, doktor. Det var morsomt, vi traf hinanden. Jeg er lidt ude i dag. Den er galt med mig. Jeg har spist noget, jeg ikke har tålet. Jeg er svimmel. Det er noget, jeg trænger til. Hvad kan jeg få her? Ja, de kører automobil. Det er et stærkt udtryk, herr dommer. Jeg kører forvogn. Men jeg må som sagt have spist noget, jeg ikke har tålet. Hvor er jeg tørstig. Tjener to bajer og en tuber. Hvor mange er vi? Hvad har de fået i dag? Forloren skildpadde, herr doktor. Hele dagen. Uhyggelig forloren. Og jeg kan ikke tåle skildpadden, når den er så forloren. Tjener to bajer og en tuber. Og I var alt svimmel. Ja, der er ingen servering heroppe. I har vist også fået tilstrækkeligt. Hvor længe har de kørt automobil? Fra i morges, herr dommer. Men som sagt, jeg kan ikke tåle. Jeg er ikke dommer, jeg er doktor. Det er fint. Det trænger til. Jeg har en tand, der skal plomberes. Det er en hjørnetand. Så går 10 med det. Alle mine nye er løse. Der er noget, der er restlig i vognen hele dagen, og jeg er svimmel. Der er mig i vej med mig. Tjener to bajer og en tuber, og vi drikker af flasken. Der er ingen servering. Nu må det være roligt. Det er en meget alvorlig affære. Betjenten påstod, de har kørt en pølsevogn ind på Lyngbyvej. Var det med fortsæt? Nej, doktor. Det var bagfra. Jeg kan ikke tåle pølser. Det var ildebefindende. Hvorfor kunne de ikke stanse? Det er meget mystisk, dok. Jeg kan godt forklare det. Enten må der have været for meget benzin på tanken, eller også har jeg trådt forkert på bremserne, eller også har pølsevognen kørt baglæns. Der er noget lungt med sådan en fortvogn. Og så har jeg som sagt fået forlorens skildpadde hele dagen, og jeg kan ikke fordrage pølser. Kan de sige konstant? Etinopolitanerinde? Det kan de jo næsten heller ikke, men det er meget godt klart, herr doktor. De har de gået øven på i forvejen. Der er legetøj i dem. Kan de sige det? Jeg giver for tabt, herr doktor. Jeg har aldrig været i Konstantinopel, men jeg kan mange andre juledeje. Jeg bliver ikke fornærmet for det. Tjener en sjov vej og en super. Er de klar over, at de er til spiritusprøve? Ja, det er rigtigt. Det har vi været hele dagen. Larsen blev hængt ud for urent trav. Han er på Rigshospitalet. Hvor kan det være? Han ville springe på en linje 9 i farten, så var den kørt. Jeg personligt fejler ikke noget i og for sig. Men man kan ikke være bekendt, andre kommer hjem med de opstød. De skal aldrig drikke forlorens skildpadde, herr doktor. Der var den igen. Er der nogen, der kan se på mig, at tjener to bajer og en tuber og vise spiritusprøve? Gavner ikke deres sag med alt det brøv. Hvad er 3x14? Det ved jeg ikke, men jeg kan sige, hvad klokken er. I det hele taget kunne I sige mig, hvis I ville tale. Jeg er ikke taler i den forstand. Jeg er en lille mand, der har fået hække. Og det gavner ikke min sag. Men jeg er glad ved liv, og jeg har drukket meget frokost i dag. Det var min fødselsdag i går. Og jeg har aldrig kørt en fortvogn med så meget benzin. Jeg kan ikke tåle pølser. Jeg er svimmel. Det er for mild omstændighed. Jeg vil have en forsvar. Der er aldeles ikke noget at forsvare. De er dumpet ved spiritusprøve. Ja, det er rigtigt. Jeg vil have en anden doktor. Jeg er svimmel. Tjener to bajer og en anden doktor. De er færdige med at køre automobil. Tak for det, herr doktor. Jeg vil også meget hellere køre på cykel. De er en flink mand og doktor. De har et hyggeligt ansigt. Kig hjem til mig en dag. Vi skal nok få lidt spøj. Har de været at se stoppen? Gud, hvor er svimmel. Må jeg få deres kørekort? Hvad for et kørekort? Tjener to bajer og spiller kørekort? I er den mest berusede person, der endnu har været til spiritusprøve. Hvor er deres kørekort? Jeg har aldrig haft noget, herr doktor. Jeg tror ikke, der skulle kort til at køre fortvogn.